Jamen, jeg synes, min sæson er gået okay. Det startede ud ikke alt for godt, men med okay stabile resultater. Så har der været et par gange i løbet af sæsonen, hvor jeg kørte okay, og nogle gange, hvor det ikke har været så godt. Men jeg synes generelt, at her, især efter sommerferien, er jeg blevet bedre og bedre. Og jeg har været stabil, og en samlet tredjeplads kan jeg kun være tilfreds med i DM. Det kan godt være, må vi se. Jeg er glad for Honda'en, det er helt sikkert, og det er, vi er i lidt forhandlinger, men vi må se. Det kommer inden alt for længe, tror jeg. Ja, jeg synes, det gik rigtig godt til holdet, og jeg kunne godt tænke mig at fortsætte tempoet, sådan, så jeg ikke ligesom starter ud og skal køre mig op i tempo i løbet af sæsonen næste år. Så jeg prøver at se, om jeg ikke kan gøre det godt fra starten af, og så lave en rigtig god sæson næste år. Ja, det har jeg. Der ligger nok af dem hernede, så nu må se. Det er selvfølgelig hårdt arbejde, men jeg tror på, at jeg kan komme, jeg kan være væsentligt stærkere næste sæson, end jeg har været i år. Ja, klassen er rigtig hård, det synes jeg er rigtig fedt. Nu Stefan skal jo måske nok køre VM næste sæson, det går der lidt rygt om. Men der er nok andre at tage. Nikolaj er altid et godt bud. Nikolaj Larsen kommer også tilbage næste år igen, og ser det ud til at blive også rigtig skarp i MX1-klassen, og Kasper Lyngård også altid hurtig. Så jeg tror, det bliver en rigtig spændende sæson næste sæson.